Alex, velkommen tilbage til vores 1.15 modded let's play her. Sidste gang prøvede jeg at lave en Wither Rose farm her. Men der var noget, jeg har misforstået. Og det ser ud til at... Se, nu får vi høns herned. Vi skruer lidt mere ned for dem her, fordi han larmer godt nok helt vildt. Det problem var sidste gang, det var, at Witherbossen, han er en undead mob. Og han vil ikke angribe andre undead mobs. Det vil sige, da jeg forsøgte at give ham skeletter og zombier, så vil han ikke angribe dem. Men høns vil han gerne angribe. Så jeg har prøvet at lave det her, hvor jeg har en hel masse høns herinde, der lægger æg. Og så når det bliver lagt et æg, så bliver det skudt ud her. Og så er der en lille bitte tunnel hernede. Jeg ved ikke, om I kan se det. Vi kan prøve at slutte dem her til. Så kan I se, at der er en dispenser lige der. Og der er hoppers hele vejen hen der, der putter ægene dernede. Så bliver det skudt ud her, og så står de her. Og på et tidspunkt, så enten så hopper de selv ned, eller så flyver de ned i rummet hernede til ham her, gutten her, som så bliver sur og skyder på dem. Og så får vi tingene herind, så jeg får lige så stille Wither Roses og nogle andre ting også en gang imellem. Men den er meget langsom, og jeg kunne sætte den op med nogle andre mobs. Jeg kunne give ham Creepers, eller Endermen, eller Edderkopper. Men jeg tror for nu, der lader jeg den bare lige stå, fordi den fungerer sådan set godt nok nu. Og hvis jeg får brug for meget mere af det her, så kan jeg lave en ny farm. Det gør jeg nok på et tidspunkt, men i dag vil jeg prøve at lave noget andet. Jeg vil prøve at se, om jeg kan lave en Iron Golem farm. Så lad os lige hoppe herop. Jeg har også skiftet over til at spise Golden Carrots. Jeg skal prøve at vise det, fordi hvis vi tager nogle emeralds her. Jeg kan bare lige tage en stak. Så en af de gutter, jeg har hernede. Ham jeg kan sælge carrots og melons til, det her. Og potatoes, han sælger dem rent faktisk. Så jeg kan få for en emerald, der får jeg 3 af dem her. Så fik jeg 36. For 12 emeralds, så det var rigtig fedt. Put dem derop igen. Dulut. Så nu kan jeg gå og spise golden carrots. Det er første gang, jeg nogensinde har skiftet til den. Jeg plejer ellers altid at spise steak, som I nok har set i mine andre serier. Så. Men jeg skal lige jeg skal finde et sted, hvor vi kan prøve at lave en jernfarm. Jeg kan være, vi skal lave den herude, eller måske heroppe. Så nu har vi altid den her wither bar der, men det er der ikke lige noget, jeg gør ved. Ja, måske heroppe. Her omkring. Kunne være et godt sted. Og så centrerer den på den der, som alligevel går op her. Så nu siger, at den skal være der omkring. Og så skal vi bare nogle blokke op i luften. Og så skal jeg fange en masse villages i nogle af de her net her. Jeg ved ikke, hvor mange af de der net, jeg har. Jeg har nok nogen på mig i virkeligheden. Lad os lige prøve at gå herind og kigge. Nu kan vi godt skrue lidt op igen. Fordi det er kun, når jeg er nede i nærheden af ham der bossen dernede, at det larmer helt vildt. Lad os se, jeg tror, jeg har nogen herinde. Endermite, den kunne jeg måske, det er måske ligegyldigt. Og en zombie, ham kan jeg godt slippe fri. 1, 2, 3, 4. Jeg skal i hvert fald bruge minimum 6 net. Gas tears. Jeg har flere af dem. Okay, så vi kan lave de der mob imprisonment tools her. Åh, jeg ved ikke, om jeg har nok. Jeg har ikke nok plastik, så skal jeg sætte en plastikproduktion op igen. Nis, den står herovre. Okay, det må jeg lige gøre. Nu får jeg sat de her, hvad de hedder? Fluid extractors op til at stå og hive latex ud af de her træ og pumpe dem op i den her latex processing unit. Men jeg skal hele tiden pumpe vand ind i den, og før der har jeg bare hældt vand i en spand ad gangen. Men der er rent faktisk noget, der hedder en pump her. Og vi skal bare bruge noget stål og nogle ting. Så jeg tænker nu, prøv at se, om vi ikke kan få den til at fungere. Så jeg kan sætte noget op herinde bagved. Jeg håber, jeg kan komme ned til det rum. Der er et rum hernede under, som I måske kan huske træfarmen. Så hvis vi nu laver en vandkilde her, måske. Okay, giv mig den der. Og så her. Bup. Og så lader vi pumpen. Der. Og jeg skal nok bruge den der. Kan jeg rotate den her på en eller anden måde? Hvordan er det nu? Rotate. Sådan. Det er til, at den kan få strøm, tror jeg nok. Så lad os prøve at give den noget strøm. Hvad gør den så? Nu suger den vand op. Okay, så skal vi bare pumpe vandet over i over til den derovre. Der skal vi bruge fluid pipes. Okay, så hvis vi nu gør sådan her. Se, der kommer vand ind i den. Fedt nok. Lige fjerne den der. Og sætte nogle flere op. Kan vi vide, om jeg kan pumpe den derovre, uden at den forbinder til den der? Var det fluid pipe, det her? Pump rate, ja, okay. Sådan, og så der, og der, og der.
Hvad sker der nu? Okay, den får i hvert fald vand. Jeg tror, vi skal skille det med der på en eller anden måde. Lad os prøve at se, hvis vi slår den der væk. Heat. Kan jeg gøre... Nej. Kan jeg ikke fjerne... Oh, sådan. Okay, så skal vi bare have de der, der skal vi have vandet ud af dem. Hvordan gør vi så det? Nu er den fyldt med vand. Så hvis nu fjerner dem her, og så måske sætter dem igen. Det kan være, det så dur. Okay. Og så håber på, at den ikke forbinder til den der op. Sådan. Og så skal vi sætte den her til configure. Den skal være... Nej, den skal være pull. Ja. Pull. Pull. Push. Så kommer den der ind, og der kommer vand ind derfra. Så nu har den begge dele. Fedt. Okay, okay. Og så kan vi lukke der. Okay, det er ikke kønt. Men nu slipper jeg for at hælde en spand ind i ad gangen. Ah, hvor dejligt. Det skulle jeg gjort for længe siden det her. Nu har jeg forladet mig 9 af de her Mob and Prisman Tools. Så nu skal jeg finde en village. Et eller andet sted. Jeg ved ikke helt, hvorhen der er en. Så jeg vil prøve at tage ud i verden og se, om jeg kan finde en. I kan måske huske de her dungeons her. Jeg har fået cleared alle tre, jeg har fundet, jeg har gjort det off-cam, fordi vi har gjort en hel dungeon sammen. Men jeg har fået en masse godt loot, jeg har fået nogle flere Enderman-spawner. Desværre ikke flere Creeper-spawners, men jeg har tre Enderman-spawner nu. Så hvis jeg på et tidspunkt får brug for en masse Ender-pearls, så kan jeg bruge dem. Så har jeg lavet sådan en reusable Ender-pearl her, som bærer mig, når jeg kaster den. Den er faktisk lidt sjov. Vi kan lige prøve at lande, så kan I se, hvad den gør. Lige finde et fladt sted at lande her. Whee! Det er også sjovt at flyve. Lad os se, om vi er kommet til et nyt sted. Det må vi være, fordi her kører. Så hvis jeg kaster den, så kan vi ligesom se, så sidder jeg på enderpearlene, mens vi flyver. Whoop! Whee! Så, hvad skete der nu? Okay. Så lidt morsomt. Fordi den anden, der var ved at løbe tør. Men jeg skal se, hvor er vi henne nu? Okay, vi er heroppe nu. Vi er lige der. Så jeg vil prøve at se, om jeg ikke kan finde... Hvad er det derovre? Hvad er det herovre? Og jeg fandt også en flower for os på et tidspunkt. Jeg markerede, fordi det kan være, at vi får brug for nogle forskellige typer blomster på et tidspunkt. Men jeg vil flyve rundt, så jeg kan finde en village, hook en masse villagers, og så tage hjem igen. Jeg har fundet et design til en farm, jeg vil prøve at lave. Der er pumpkins her, og stier. Og huse. Whee! Okay. Så skal vi bare have fat i dem her. Og så skal vi simpelthen kidnappe hele den her landsby. Se om der er nogen her overhovedet. Hallo? Jeg kommer med fred. Eller noget. Hvor er de henne? Hvor er husene henne? Er der ikke nogen villages her? Hallo? Jeg har overvejet at installere den der angel ring, der gør, at jeg kan flyve. Men jeg ved ikke rigtigt. Så er det bare en village uden nogen hus, det her? Er der et hus her? Okay. Og der er her klokken. Jeg skal altid huske at hugge klokken. Jeg tror nok, jeg kan få købe dem på et tidspunkt af en villager, så... Okay, jeg skal hugge 9 af dem. Jeg ved ikke, om der er så mange. Det er da gået helt galt i det her. Hallo? Nej. Hold, hvad skete der her? Der er børnehaven har lige fået fri. Kom, stå stille. Okay. Sådan. Jeg ser lige, om jeg kan... skaff den i. Jeg føler mig lidt som kidnapper lige nu. Okay, den anden village havde ikke nok. Men den her... Det ser ud til at være en stor, fin village. Hallo? Pas på, der er noget galt med din kælderven. Okay, der er ingen hjemme der. Jeg siger... Pas på, og så falder jeg selv i den. Hvis der er et hul i Minecraft, så falder jeg i den. Det er derfor, jeg har den intro, jeg har. Fordi jeg er simpelthen en skovl til at falde i huller. Det er en stor village, det her. Og der er en Iron Golem derovre. Der er nogen her. Okay. Joink. Jeg ved ikke, om jeg skal... Health... 18. 18? Hvorfor er han 18? Hvad er det, fordi det er et barn? Okay. Så lad os tage dem, der er... 19. Er det også et barn? Nej. Nå, jeg ved ikke hvorfor. Men nu har jeg i hvert fald 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og en klokke. Så kan vi lige tage den her klokke også. Fordi, jeg ved ikke hvorfor.
Og så kan vi tage hjem. Bup. Der skal vi bruge den her. Sådan. Nu skulle jeg måske have markeret den, men jeg har koordinaterne i videoen, så det gør ikke så meget. Så nu har vi dem her. Nu skal jeg lige finde sted at stille dem, så børnene de kan vokse op. Hvordan går det herover? Jeg har sådan set gjort det, jeg skulle, men den står bare og hygger sig selv. Så skal jeg bare putte nyt træ her. Der findes noget, der hedder en block placer. Nej, det er en mobslok. Der er noget, der hedder en block placer. Den her. Jeg tror, den sitter blokke, men jeg havde ikke nok plastik til at teste, men jeg tror nok, jeg kan sætte den i gulvet. Og så når blokken ovenover forsvinder, så placerer den en ny blok. Så kan man give den en stak træ, og så vil der altid være træ. Hvordan går det egentlig hernede? Det går godt. Hvad med pindene? 10.000 snart. Okay. Yes. Jeg går lige klar til, at vi kan bygge den her jernfarm her. Jeg håber, jeg kan finde ud af det. Jeg har bygget den i Creative. Jeg fulgte en tutorial fra Doug M. Så det må kunne lade sig gøre, men jeg stiller lige dem her fremme et eller andet sted, og så er jeg straks tilbage. Okay, nu har jeg samlet alle de ting, jeg tror, jeg får brug for. Nogle senge, nogle blokke, nogle half slabs, cauldron, fence, trapdoor, en eller anden form for arbejdsstation til det der village, sådan en masse vand, noget scaffolding og noget carpets. Så jeg tror, vi prøver at starte med at se, vi skal nok gå et stykke op her. Så jeg ved ikke, hvad skal vi gå op? 20? Lad os prøve at gå 20 op, eller 24, det er et godt nummer. Okay. Godt, og så kravle op ad den her. Og så lave en platform heroppe, hvor Iron Golems de skal spawn på. Som sagt har jeg prøvet at bygge den i, hvad hedder det, i Survival, men det er ikke helt det samme her. Så vi skal have en 5x5 platform. Og det er her, Iron Golems kommer til at spawn på. Der er vand oven på den her platform her. Sådan. Og så hele vejen rundt om den, der skal vi have fence gates. Der ved jeg ikke, hvordan vi gør. Nu byggede jeg den jo, hvor jeg kunne flyve. Så jeg ved ikke, om vi kan... Kan vi egentlig... Kan jeg sætte sådan her ude? Nej, jeg kan ikke sætte den udenpå. Okay. Okay, det vi så kan gøre, tror jeg, det er, at vi kan lave... Hvor skal vi have dem til at droppe ned hen? Jeg tror, vi skal have dem til at droppe ned. Se, min base, den er hernede. Det kan jeg ikke få dem ned igennem her. Så hvis nu får dem til at droppe ned her... Hov. Så skal vi stadigvæk have de her hele vejen rundt. Så lad os prøve at se, om jeg kan gøre det her. Sådan. Den der skal vi ikke bruge. Tak, den kommer op i min hånd igen på grund af min magnet. Det var dejligt. Så skal vi bruge oak fence. Det skal hele vejen rundt. Kan jeg ikke sætte det? Jo, det kan jeg godt. Og de skal alle sammen åbnes. Det kan vi lige gøre bagefter. Men der skal vi simpelthen have fences her hele vejen rundt. Det holder på vandet. Sådan så, at det ikke skyller væk. Så. Det er lidt tricky. Heldigvis så tror jeg ikke, jeg dør, hvis jeg falder ned herfra. Jeg har gode støvler på. Men de er ikke nemme at gå på, dem her. Sådan. Og så en god gammel film i går. Enemy at the Gates. Jeg ved ikke, om jeg har set den med Jude Law. Den var meget god. Den gamle en efterhånden, men den er stadig god. Selvom jeg kan ikke lide krig, men nogle gange så er det sjovt at se en krigsfilm. Sådan. Og så skal vi fjerne dem her. Igen, fordi de er jo kun midlertidige. Og så skal vi åbne alle dem her. Og vi åbner dem sådan, så Iron Golems kan gå igennem dem. Sådan. Og så, hvor var det, vi ville have til at falde ned? Det var derovre. Så skal vi have vand ned. Jeg tager noget vand med her. Sådan. Så skal vi have vand der. Og der. Så kan vi tage den der og sætte derovre. Og når de så spawner heroppe, så hvis de kommer til at stikke lidt ud her, så kan de nemlig stadig blive skubbet, selvom de går på kanten. Så vil de kroppen være inde i fence gates, men fence gates er her for at holde vandet. Så bliver de skubbet herhen, og så falder de ned her. Boop. Og så laver vi en eller anden form for kammer, hvor vi nakker dem på en eller anden måde. Alle villagers, jeg ved ikke om I kan høre dem, ja, de er lige derinde. I kan måske se dem på kortet. Så prøv at se. Jeg er der, og det er de grønne pletter, det er villige til. Så jeg har nogle dernede, og jeg har dem, der står i min væg der. Så vi er lige ovenover min base. Det her, det er kammeret, hvor vi spawner ting. Så de er lige herinde bagved, så kan jeg gå ind og hente dem, når vi får brug for dem.
Okay, så er vi sådan set færdige med den her. Boop. Tak. Og så skal vi så lave et kammer, hvor i der skal stå en zombie. Det vil jeg lige arbejde på, så kan jeg vise jer det. Jeg troede, jeg havde forberedt mig så godt. Og så havde jeg selvfølgelig glemt, at vi skal rent faktisk skal bruge nogle zombier. I hvert fald en. Men jeg tager lige et par stykker. Hov, der er en slime her. Det er godt. Det er godt at se, at jeg er her en gang imellem. Så, I skal lige komme med mig. Hov. Sætter en ny fakkel der. Spiser ind dem der. Og så havde jeg taget sådan en her med. Boop. Og så kan vi lige slukke lyset her i nærheden. Hvis jeg kan ramme. Tak. Okay, det var en. Så skal vi lige have en mere til at spawne. Når den er færdig med at spinde op. Så kan vi komme op og arbejde videre. Fordi vi skal have en zombie til at stå i midten af farmen og skræmme de der villages. Sådan så de bliver bange og kalder på en iron golem. Joink. Sådan. Det var det. Så kan vi samle den her op igen. Og så kan vi lyse det der op igen. Okay. Tilbage. Hov, en mere af dem her. Yay. Heroppe under pladen, jeg skulle faktisk ikke fjerne det der scaffolding. Jeg satte det lige igen. Der skal vi have en cauldron. Og jeg håber, det er rigtig højde. Så skal vi have en spand vand at putte i. Boop. Og så skal vi have en af de her gutter, vi lige fangede. Nu ved jeg ikke, om jeg kan få ham til at blive derinde i. Han skal helst ikke have noget sted, han kan gå hen. Så hvis vi nu gør sådan her måske. Og kan jeg så få ham til at blive deri? Han skal gerne gå ned i den der. Altså han skal stå nede i cauldronen. Så han står i vand. Hvilken hvis jeg nu går rundt om, at man så tracker mig, han så til sidst falder ned i den måske. Hallo? Har du lyst til at... Skal vi slås? Vil du... Au, det vil han gerne, okay. Kan du ikke gå ned i vandet måske? Kom lige herover. Jeg tør ikke slå på ham, fordi jeg er ret sikker på, at han falder ud, så... Kan vi give dig et lille notch? Nej, Nice. Okay. Hvordan gør vi så? Der er ligesom en kant der, kan I se den? Der er en kant der, han landt på. Hvis jeg nu tager en... En trapdoor. Og sætter derovre. Der, okay, og så vi sætter den der måske. Kan jeg så putte ham i? Kan han komme nogen steder? Jeg tror ikke, han kan komme nogen steder. Der. No! Oh, nu havde han noget i hånden, det var godt nok. Men han har det ikke så godt, han tog en masse fall damage. Hvorfor faldt de ned på den måde? Hvis nu du havde de her net her, så ville du nok skulle bruge en eller anden form for, hvad hedder de der? Så skulle du have dem op ved hjælp af en minecart. Okay, hvor kom den hen? Den kom derover. Jeg kan ikke finde ud af, hvordan man bruger dem her. Kan jeg? Nej! Hey, okay. lad os lige dem der væk. Vi skal ikke have ham til her. Kunne gå nogen steder hen. Kan vi ikke sætte dig ned i den der, måske? Sådan. Nej, næsten. Hvorfor vil han ikke ned i den? Kan du ikke være der, eller hvad? Det kan også være, at han går derned i selv på et tidspunkt. Det ved jeg ikke. Eller så må vi råde med ham senere. Men vi skal i hvert fald have ham til at stå nede i vandet der. Det ved jeg ikke, hvordan jeg får ham til. Kan jeg gå derover? Og så skubbe til ham. Jeg kan ikke få lov til at skubbe til ham. Hvem har troet, det her skulle være det mest bøvlede? Nej! Nej. Okay. Okay, jeg prøver lige at råde med det her. Det må kunne lade sig gøre. Okay, jeg fik det til at lykkes en gang. Jeg skal sætte på indersiden der. Aha! Sådan. Okay. Så kan vi fjerne alt det her. Sikke noget råd, det var. Fuha. Men nu er han derinde. Nu har han en blok i hånden, så han despawner ikke, men jeg har lavet et nametag her, så vi kan lige give ham. Så nu hedder han Boo. Okay, og så håber jeg, at han bliver derinde, fordi det var godt nok noget bøvler for ham til at opføre sig ordentligt. Nej!
What? Hvad skete der nu? Hvordan kom han ud? Nej. Oh. Prøv igen. Indeni, okay, og så... Nu burde han ikke have noget sted at kunne gå hen. Håber jeg. Jeg håber, han står inde i... Jeg håber, han står inde i den der cauldron. Det ser sådan ud. Ja, han står inde i cauldronen. Godt. Okay. Jeg skal til at bygge de der celler, hvor villager står i. Jeg håber ikke, det bliver så svært. Okay, vi prøver lige det her igen. Jeg har lige lavet et klip, og jeg byggede alt det her i et forkert højde, så jeg lige fjernede det igen. Vi skal bygge til den her højde, hvor sengen er i samme højde som den der cauldron derovre. Jeg har desuden også puttet en trapdoor ovenover ham, så han ikke kan komme ud. Okay, mine fire blokke er væk herfra. 1, 2, 3, 4. Lad os lige prøve at se. Jeg kan illustrere her. 1, 2, 3, 4 væk, der skal sengen være. Jeg vil se, om jeg kan huske at lave et link til Docs video, så I kan se... præcis hvad man gør, fordi jeg er ikke så god til at illustrere det her. Men her skal vi have tre senge. Sådan. Og de skal have hovedenden af sengen væk fra villageren, så fodenden, fødderne er over mod villageren. Og så skal vi fjerne de her blokke, der er nedenunder sengene, sådan så der ikke ved et uheld spawner noget på sengen. Okay, vi kan også godt fjerne den her. Vi skal lige kunne komme derop, så vi må fjerne det der bagefter. Lige her er, hvor de her villagers, de kommer til at stå. Så vi skal have en blok, vi skal have en lektøren hernede. Jeg forsøger at huske det her fra hukommelse. Der. Og så skal vi have en midlertidig blok der. Sådan. Og vi skal have en lektøren der og der. Og det er hernede, der skal være en... Det er hernede, der skal være en lektøren. Den skal være ud for den her. Og jeg bruger min hakke her, fordi så falder den ikke ned på jorden. Det er her, vi skal have en midlertidig blok, og så skal vi have en lektøren der. Okay. Kan vi så komme herop, og... Jeg kan ikke komme til at mine den her nedenunder. Nej, det gør ikke nogen forskel. Den der skal nemlig væk. Okay. Kan vi hoppe herop og fjerne den der. Godt. Så skal vi have en... lad os se, hvordan er det? Vi skal have en half slab herinde. Ovenover den her seng her. Er det her rigtigt? Ja, de skal stå. De kommer nemlig til at stå her på den her. Og her i skal vi have vand. Hvad har jeg gjort af min vand? Det her her i. Lad os tage nogle af dem ud. Og væk med dem der. Så skal vi have vand i den der. Og så skal vi have en trapdoor. Ned i vandet, så den kommer til at være waterlogged. Oh, hvor røg den hen? Hvor er den trapdoor hen? Hallo, trapdoor? Og den er nedenunder, okay. Den skal vi lige have væk. Den skal ikke være der. Den skal være ned i vandet. Sådan der, okay. Og så skal vi have en blok herover. Der, så de ikke kan komme ud. Og så skal vi have en trapdoor mere på den her. Så de tror, at det her det er en village. Og den trapdoor, den skal være i den der, den er i den forkerte højde, tror jeg. Jeg tror, den skal være der. Kan jeg så fjerne den nederst? Det kan jeg ikke. Lad os se, vi skal den til at være der, tror jeg. Så skal vi have den der væk, og så skal vi have trapdoor til at være der. Er det her rigtigt? Lad os lige prøve at lege villager herinde. Og se, fordi det er noget med line of sight, når der står herinde, når de kigger. Nej, den skal være en længere nede. Den skal være der. Og så skal vi se, om vi kan komme ud herfra. Så skal vi have den der væk. Og så skal trapdoor'en være en længere nede. Jeg ved godt, det er lidt noget rod, men jeg foreslår, at I kigger på den der tutorial i stedet for. Sådan. Og så er det vigtigt, at her ovenpå, der skal være et carpet. Fordi når de så står herinde, så er deres line of sight. De vil stå her, så vil de hoppe op og ned i vandet. Og så er deres line of sight, deres øjne, hvis vi tror dem her til. Så kan I se, så kan de en gang imellem lige se den der villager eller zombie derovre, og så bliver de bange, og så er det de summoner en golem. Så det er vigtigt, at vi har det her i de rigtige højder. Okay? Den der skal ikke være der. Sådan. Så skal vi have en blok ovenover. Jeg slår lige det der fra igen. Vi skal lige have en blok ovenover her.
sådan så de ikke hopper ud. Hvor højt op skal den være? Vi kan prøve at se, om vi kan putte dem ind nu. De der villagers der. Og vi skal lige ned og hente dem. Okay, så hvor er alle mine? Jeg tror, de er herinde i. Ja, okay. Så skal vi lige ned og hente nogle villagers. De er lige hernede. Og det har sat dem herover. Der er en masse nedfaldsting her. Okay. Så skal vi lige ind her. Og jeg lukker lige her bag ved mig, så de ikke stikker af. Vi sætter en fakkel her, så I kan se, hvad jeg laver. Og igen her. Og nu skal de være vokset op alle sammen. Godt. Så skal vi have i hvert fald tre af dem med op. 1, 2, 3. Og så tager jeg lige... Jeg vil så godt tage dem med op, nu vi er hernede. Jeg vil bare have dem hernede, så de kunne vokse op imens vi var, mens vi byggede på den der op. Så tag ham der med. Og ham der. Og så skal vi have dem der byttet rundt. Hvor mange har vi tilbage? 3. Så burde vi have 2 mere, der ikke er optaget. Sådan. Det er nok værd rod, det her inventory. Sådan. Så kan vi komme ud herfra. Glimrende. Og så skal vi derop igen. Hvordan var det nu, jeg gjorde sidste gang? Det var den her. Fordi jeg prøvede at flyve derop. Det er jeg simpelthen ikke god nok til. Kan jeg så... Sådan, godt. Okay, nu skal vi så have de her villagers herind. Og de må ikke kunne komme ud herindefra. Det er derfor, vi har de her blokke herover. Og så skal vi have dem her herind. Så vi skal have en. Jeg hopper derned. Så skal vi have en mere. Så jeg står han og hopper der. Det kan være, at vi lige skal sætte en blok højere op. Så vi har noget at sætte ham på. 2. Der skal være 3 herinde. Hvordan kom du ud? Åh nej. Gik han ned igen? Han gik ned igen. Godt, 3. Vi skal have en harpslap. Skal en half slap. Der. Hvor blev de andre af? Villagers. Jeg satte en masse blokke. Hvor blev de af? Jamen, det er noget med, at de bliver ikke sat, når man prøver. Det er vist rigtigt nok. Okay, men de skal kunne hoppe en lille smule. Så jeg tror nok, det der, det skal være en half slap i stedet for. Sådan der. Okay, og så skal vi have de andre der ind. Sådan. Nej. Gå derind. Nej, den skal være længere nede. Det går ikke så godt for mit hold. Og har vi ikke et tomt net? Det må vi have her. Du skal lige komme ud, og så skal jeg gøre det her rigtigt. Der mener jeg. Men de skal kunne stå og hoppe. Sådan, og så skal vi have en mere. Nej, du skal blive derinde, ven. Sådan. Okay. Og jeg kan ikke sætte en fakkel oven på den der, det er godt. Og jeg kan heller ikke komme op på den der op. Og den der skal væk. Sæt en fakkel der. Okay. Nu vil de så... Hvis vi lige går lidt væk, så I kan se, hvad der sker. Vi skal have den der væk også. Og vi skal have fjernet alt det her scaffolding. Men hvis vi slår dem her se, så kan I se deres øjne. Og zombiens øjne, de er på samme højde nu. Og det vil sige, en gang imellem, når de hopper, eller når zombien hopper, så vil de se hinanden, og så vil de kalde på en arangolem. Der er ikke kommet nogen endnu. Det tager lidt tid nogle gange, før den går i gang med at fungere. Men nu skal jeg bygge en mere af dem derovre. Det her det er nok. Det her det burde være nok til, at vi begynder at få arangolens. Men jeg vil godt have en celle mere på den anden side. Så vi får dobbelt så mange. Så det vil jeg arbejde på, når jeg ser, hvordan jeg laver den. Se, nu begynder de at... Ja, det er jo så et problem. Når de har et sted, de kan komme ud af sengen. De må ikke komme ud af sengen andre steder end derovre. Dem der, okay? Vi skal have den sidste i seng derovre. Hvor kan jeg teleportere hen? Jeg kan teleportere derovre. Okay. Fordi de må kun kunne komme ud.
Er der tre derinde nu? En, to, tre, det tror jeg. Okay. Ja, se, de sover, og så bliver de vækket igen, fordi de ser ham. Men det er nok, at de lige sover helt kortvarigt. Okay, og så må der ikke være blokke i nærheden, så de hopper ud af sengen på de blokke, som vi lige så. Derfor skal vi lige have nogle af dem her væk. Sådan. Og så burde den her celle her være færdig. Og hvis den fungerer, så burde der begynde at komme iron golems, og så falder de bare derned og går rundt. Men det gør ikke noget for nu. Okay, så ikke noget råd at bygge den her i survival. Det er meget nemmere i creative, skæg nok. Nå, jeg bygger den anden celle. Så jeg får bygget den anden celle her. Nu skal jeg bare putte dem her ind i. Der. Og der. Og der. Tre styk. Får du hat på? Du der. Få lige hat på. Sådan, han så sin godt nok. Så nu burde det. Altså, nu burde det også fungere med den her. Jeg har ikke fået nogen af de der gutter endnu. Hvad hedder de? Iron Golems. Jeg kan ikke tænke. Fjern dem der. Og dem her. Fordi vi er sådan set færdige heroppe nu. Hvis jeg har bygget det her rigtigt, det håber jeg har, så burde der begynde at komme Iron Golems nu. Så lad os få alt det her væk. Og så skal vi bare have det her ned. Au. Okay, sådan. Og så burde de falde ud og lande her omkring, håber jeg. Okay, så jeg tror, jeg vil lade der gå lidt tid. Og så se, om der sker et eller andet. Jeg skal nok have gravet et eller andet form for hul. Så de falder ned her omkring. Hvor er det? Det er lige her, de lander. Der. 3, den er 5 bred. Så vi skal nok i hvert fald lave den 5 bred. Og så skal jeg have fjernet det her vand, der er her. Men jeg vil lige lave et eller andet form for kammer, hvor vi kan holde dem i, imens vi venter. Eller hvad man skal sige. Sådan. Okay, det gør jeg. Og så kommer jeg tilbage, når jeg har... Hvis jeg begynder at se, at de fungerer. Det håber jeg, det gør, fordi... Jeg kan godt tænke mig, at det virker, det her. Samlede ikke den der op? Jo, sådan. Godt. Han landte ikke det rigtige sted. Nu faldt han ned selv. Okay. Så jeg skal gøre det der rum lidt større. Men I så... Jeg ved ikke, om I så det. Der kom en der fra og faldt den ned. Det burde faktisk ikke gå så lang tid, før den næste kommer. Fordi når den først kommer i gang, så burde den sportdelen være 30 sekund cirka. Så vi skal nok gøre det her rum her lidt større. Men vi fik en. Det er jeg simpelthen så glad for. Det betyder, at jeg har bygget den rigtigt i det mindste. Hej ven. Det er godt at se dig. Hej. Sådan. Og så lige få lappet de her. Hov, der kommer en mere. Der kommer en mere! Lad os lige sove. Så kan vi lige gøre den her færdig, nemlig. Nej, det var ikke sådan, man sover. Okay. Fedt. Nu kan vi så... vi kan lave et lille kammer. Jeg skal lige have noget mad. Sådan. Jeg skal lige hjem og hente nogle ting. Vi skal bruge en hopper og en lavaspand. Jeg ved faktisk ikke, om jeg har nogle lava. Eller en bucket. Okay, jeg har ikke noget lava. Havde ikke det til at stå et eller andet sted? Jeg havde vist en tank deri. Og der er lava i den. Okay, fedt. Og så har jeg nogle spande i den her. Der. Godt. Stil den der. Og få nogle spande lava. Jeg skal kun bruge en. Så skal vi have en hopper. Det har vi der. Jeg ved ikke, vi tager dem bare alle sammen med. Og så skal vi have en chest. Tag en af dem her. Så skal vi have nogle fans. Nej, hvad hedder de? De hedder sign. Det har vi ikke nogen af. Så må vi lige lave nogen. Det kan vi heldigvis godt. Det kunne vi så ikke helt alligevel. Sådan. Ind med jer. Sådan. Det her det burde være nok, nemlig. Hvis jeg husker korrekt, hvordan man gør det her. Så vi havde to, da vi gik ned for at hente de her ting. Se, hvor mange vi har nu. Der er allerede 4. Fedt. Jeg skal have den her en længere ned. Og så skal vi have... Lad os prøve at gøre det over i det her hjørne her. Så skal vi have den her en længere ned. Og så skal vi nemlig have vand til at skubbe dem over hjørnet. Og i hjørnet skal der så være en lava blade. Med...
hvad hedder de der, en hopper nedenunder. Lige ja, okay, jeg skulle lige så sige, pas på, at jeg ikke rammer dem, fordi, ja, jeg tror lige, vi bliver nødt til at gøre sådan her for nu, mens vi arbejder. Okay, jeg mister noget jern nu, men det er der ikke lige noget, jeg gør ved. Men I kan se, den pumper bare Iron Golems ud, den her. Det er helt vildt. Nu kommer der en mere. Jeg kan godt lige have noget fred til at arbejde. Han landte der på kanten. Okay, jeg skal lave en eller anden form for tunnel, de falder ned igennem, tror jeg. Godt. Du må gerne blive deroppe for nu. Det er fint nok, ven. Herover. Så hvis vi tager en spand vand. Er godt forberedt, som så vanligt. Sådan. Det er ikke sikkert, at en er nok. Og det kan være, det godt nok. Og så tager vi nogle skilte. Så sætter vi dem i den her højde. Der. Og så skal vi have et skilt mere nedenunder. Der. Og så skal vi have en spand lava. Kan du illustrere for os, ven? Yes. Godt. Så kan vi lige samle den der op og sætte en blok der. Og så vandet ovenpå. Så burde det nemlig strække lidt længere. Ja, det er godt nok. Okay, og så lander det her. Fedt, her skal vi så bare have en vej ud. Sådan. Så skal vi have en kiste. Den sætter vi der. Og så hopper vi lige ud. Kom, flyv, lille ven. Okay, og så skal vi have en hopper. Der skal pege ind i kisten, sådan der. Og så skal vi nok have vandet til at være... Ja, jeg må lige fikse det her vand. Jeg tror ikke, det behøver at være så langt over. Det vil sige, at jeg kan nok i virkeligheden gøre sådan her. Fordi jeg tror ikke, de falder så langt over. Jeg gør det her pænere på et andet tidspunkt. Måske. Okay, og så får den der spand vand tilbage. Jeg skal han til at nå over og røre ved den der? Den skal egentlig lige en længere over. Hvordan kan vi gøre det? Kan vi gøre sådan her? Yes, okay. Og så håber på, at de ikke hopper ud hernede fra. Kan vi ikke... kan jeg for dig, hvis jeg nu... nej, okay. Åh, det var en fejl. Jeg beklager min fejl. Åh, hvad er det her? Der er egentlig et eller andet. Åh, der har nok været en pind eller sådan noget. Hej-ja! Au! Åh, du godeste! Okay, jeg tror lige, vi tager ham med buen i stedet for. De er godt nok onde. Okay, der kom en. Og han ryger derind i. Fire, fem, seks, syv, otte, ni. Ja, den virker. Okay, det var nok for i dag. Det tror jeg også, afsnittet blev lidt langt. Det beklager jeg. Men jeg håber, I kunne lide det alligevel. Mange tak, fordi du så med. Kan du passe rigtig godt på dig selv, og så ses vi næste gang. Hej.